Sidste uge var jo i høj grad præget af folketingsvalget. På forhånd var der en vis spænding om udfaldet, og det viste sig hurtigt, at forskellen mellem fløjene var så lille, at spændingen holdt sig hele valgaftenen igennem. Her i Ishøj var valgdeltagelsen, som i resten af landet, højere end ved sidste folketingsvalg. Så må ikke mange Ishøj-borgere har fulgt med derhjemme om aftenen foran tv-skærmen. TV Ishøj havde et reportagehold ude på valgstederne i løbet af dagen for at følge stemningen. Vi er på vej ud for at se, hvordan det går ved folketingsvalget 1998 her i Ishøj. Valget det er i fuld gang. Valgkampen har været forholdsvis kort, men nu scenen er altså overladt til vælgerne. Det er nu, de kan bestemme, hvem der skal være statsminister i en periode fremover. Statsministerposten, det er ikke sikkert, vi får det at vide her i dag. Men en ting, vi får at vide, det er selve fordelingen på de politiske fløje. Vi kommer også til at kende valgdeltagelsen. Og netop valgdeltagelsen, det er jo noget, som ikke kun afhænger af folks politiske holdninger. Vejret kan også spille en rolle. Og netop nu så er det vinter, det er blæsende, det er koldt, og der ligger sne hist og her. Men nogen snestorm, det får vi ikke, så må ikke, at der også i år vil komme en ret pæn valgdeltagelse. Ved sidste folketingsvalg i 1994 var der 81,6% der stemte i Ishøj. Det er noget lavere end landsgennemsnittet, som var på 84,3%. Til gengæld var Ishøj-borgerne lettere at hive op af sofaen end de øvrige københavnere. Der var nemlig kun 80,7% af dem, der stemte. For øerne var tallet helt op på 85%, og for Jylland var det 84,9%. Ja, så er vi nået hernede i centersalen, og her er jo rimelig god plads i øjeblikket, selvom der er nogle vælgere ved bordene. Men det er vel heller ikke nu, at I har det store ryk ind, Kai Morten? Nej, det er jo lige oven på frokostpausen, ikke sandt? Og der er folk ikke rigtig kommet i gang endnu. Altså, vi har haft en del mennesker i løbet af formiddagen, og nu er det som sagt meget stille i øjeblikket. Men når vi når hen omkring ved 3:30, så har vi erfaring, så får vi erfaringsmæssigt nok at se til. Og så går det ellers slag i slag resten af aftenen. Men det er jo altid spændende, dels hvem der bliver statsminister, men også hvordan valgdeltagelsen er. Har du et bud på det nu? Altså valgdeltagelsen, den er jo forbavsende høj her denne gang. Vi er jo her kl. 14, lå vi op på 32,2%, og det er faktisk hele 7,4% over sidste gang. Så det er altså en meget bemærkelsesværdig stigning. Så det vil sige, allerede her inden det store fyraftensryk ind, så har over en tredjedel af vælgerne stemt? Ja, det har de altså. Men hvad tror du, det kan skyldes? Generelt, hvad siger man så, at sådan nogle ting afhænger af? Og der er mange ting jo, ikke sandt? Selvfølgelig interessen for valget er nok det første, ikke? Der er jo nok meget stor spænding om valget, og der er mange, der gerne vil deltage i den her, når det kører så snært, som det gør, ikke? Personligt tror jeg også, at det, at man ligesom har lovet dårligt vejr senere på dagen, trækker nogen til at stemme tidligere på dagen, end de ellers ville have gjort, ikke? Så det kan godt være, at vi havner på den samme stemmeprocent som resten af landet? Ja, det kan vi selvfølgelig ikke udelukke. Det kan vi ikke udelukke. Men vi håber selvfølgelig på, at det bliver et kanonvalg her på stedet. Ja, vi har så fået besøg her af Mogens Lykketoft og Per Madsen her på Kildbrugsskolen på valgstedet her. Nu er I så færdige med valgkampen? Især du er i hvert fald har gjort det, du kan gøre. Hvordan er det så at stå og vente nu her i dag? Det er altid en vældig besværlig dag at få tiden til at gå. Derfor er det meget rart at komme lidt rundt og sige dag til folk og se, hvordan det foregår. Fordi man kan jo ikke udrette mere. Nu har man knoklet der i 3 uger, så må man se. Hvad er drømmen der? Hvad er jeres fornemmelse for eksempel sådan noget som valgdeltagelse? Hvordan ser det ud, for eksempel her lokalt? Hvordan ser det ud med valgdeltagelsen her? Ja, det er jo morsomt at konstatere, at der er en pæn stigning fra 1990 til 94, og igen nu fra 94 og op til 98. Så jeg synes, at det tegner temmelig pænt. Uanset hvad valgprognosemagerne siger, så tror jeg, at Mogens får et godt valg i denne her kommune. Der har jo også været nogle gidsninger omkring tallene på landsplan. Så har jeg set, at generelt for hele landet kunne der være en tendens til, at det måske ligger lavere. Er det noget, der kan påvirke fordelingen mellem de politiske fløje, tror jeg? Det er meget, meget svært at sige noget generelt om. Vi har ment i Socialdemokratiet, at høj valgdeltagelse normalt ville gavne os. Det vil jeg også gætte på, at det gør i det her valg, hvis den bliver høj. Men det er ikke nogen regel uden undtagelser. Valget i 1990
havde meget lav valgdeltagelse i forhold til en række af de andre, og det var et af de bedste, vi har haft i nyere tid. Man kan ikke helt vide det. Det kommer virkelig an på, om der er nogle bestemte grupper af partier, der har fået nogle af deres traditionelle vælgere i tvivl, om de så vælger at blive hjemme. Og det kan jo være både til højre og til venstre. Du kan ikke lave matematik på det der. Men hvis man ser på Ishøj, så ligger vi jo generelt, kan man sige, Københavnsområdet ligger jo lidt lavere end resten af landet. Ikke? Hvad kan det skyldes, tror I? Og det er jo, skal vi jo huske på, at kommunen er 30 år, ikke? For 30 år siden, der var der jo kun 2-3.000 mennesker, ikke? Så der er jo løftet meget op igennem årene og skabt mange traditioner. Men vi så jo, at vi havde en bedre og bedre valgdeltagelse til kommunevalg og til folketing. Procenten bliver bedre og bedre. Der går jo en vis periode, før en ny regering kommer til at trække i arbejdstøjet. Det tror jeg nu ikke. Jeg tror, at den nye regering, uanset hvordan den bliver sat sammen, så vil den meget hurtigt prøve at lægge de reformer og forslag, den i øvrigt mener er nødvendige, ned i Folketinget. Fordi al erfaring viser, at det i starten af en valgperiode, der er beslutningskraft i de der folketing med mange, mange partier til at få noget igennem. Så jeg tror, at befolkningen også i Ishøj vil meget, meget hurtigt mærke, se konsekvenserne af, hvad det er for et folketing, man sammensætter i dag. Og hvad er det så for store områder, hvis I kan nævne et par stykker, som man også vil kunne mærke på lokalpolitisk plan? Ja, en socialdemokratisk prioritet er jo at fortsætte de reformer, vi startede for 5 år siden på skat og på arbejdsmarkedet, og det er i virkeligheden den samme linje, men altså lavere skat af arbejdsindsats, især for de lavtlønnede, mere vægt på arbejdsmarkedsbidrag, grønne afgifter, fortsat hurtigere og hurtigere aktivering af folk, der bliver arbejdsløse. Altså det skal ikke være sådan, at i dag kan man risikere at gå op til 2 år i værste fald, før man bliver sat i gang med noget. Det skal meget hurtigt ned til 1 år, og det bør være endnu kortere. Og jo mere vi kan skabe gang i beskæftigelsen, samlet set, jo lettere bliver det så også at løse den opgave. Her til sidst vil jeg godt lige høre nu. Det har været en meget kort valgkamp, og det har selvfølgelig været hektisk for jer, Christiansborg-politikere. Men hvad har det betydet sådan her lokalt at have sådan en kort valgkamp? Har det betydet noget for jer, hvor meget I kunne nå at komme ind i billedet? Han, altså? Det er da klart. Altså, vi har jo skulle løbe stærkt for at få det traditionelle valgmateriale ud og få hængt plakaterne op osv. og måtte samle alt, hvad der var. Så den planlægningsperiode, vi ellers plejer at have, den var jo væk. Så det var kun at bruge en aften og så køre. Nu var vi jo i træning fra sidste valg, ikke? Kommunevalget. Så. Men der var en hel masse mennesker, der måtte droppe deres planlagte ting. Sådan er det. Okay, tak skal I have, og vi glæder os til at se, hvad der sker. Aha. Som vi jo ved nu, blev Socialdemokraternes ihærdige indsats belønnet. I hvert fald lykkedes det dem at flytte det nødvendige antal stemmer i forhold til opinionsundersøgelserne, som viste et borgerligt flertal helt frem til valgdagen. Sådan her så valgresultatet ud på landsplan, men hvordan var det egentlig gået, hvis det kun var Ishøj, der skulle bestemme? Ikke overraskende ligger Socialdemokratiet ret højt i Ishøj med hele 43,2%, så mon ikke Mogens Lykketoft har haft et godt valg her i Ishøj og i hele hans valgkreds i øvrigt. De radikale ligger lidt lavere end på landsplan, og det gør de konservative også. John Winter, som er bosiddende i Ishøj og har været folketingskandidat for de konservative, mister da også sit mandat. Men det er jo nok især de overordnede politiske strømninger hen imod en polarisering på højrefløjen, der gør sig gældende her. Samtidig selvfølgelig med de store omvæltninger, partiet har været ude for gennem lang tid. CD har haft et godt valg i Ishøj. I Ishøj endda er noget bedre end på landsplan. Men de ville stadigvæk ikke have fået en borgerlig regering, hvis det stod til Ishøj-vælgerne alene. SF, som har næsten det samme resultat i Ishøj, ville nemlig kunne sikre en socialdemokratisk regering, endda helt uden de radikale og Enhedslisten. Dansk Folkeparti er det tredje største i Ishøj, næsten dobbelt så populært som på landsplan. Demokratisk Fornyelse ligger også langt nede i Ishøj. Venstre har haft et dårligere valg i Ishøj end på landsplan, men er stadigvæk det næststørste parti. Fremskridtspartiet har i hvert fald ikke hentet deres mandat her i kommunen, hvor de ligger langt under spærregrænsen.
Enhedslisten ligger ligesom det andet venstrefløjsparti SF meget tæt på landsresultatet. Alt i alt kan man vel sige, at resultatet i Ishøj afspejler landsresultatet meget godt. Måske en anelse mere markant med hensyn til turbulensen på højrefløjen. Valgkampen, den har jo været temmelig kort. Synes du, det har gjort det svært at være vælger? Jeg har ikke fulgt den. Så du vidste i forvejen, hvad du ville stemme? Ah, nogenlunde. Det vil sige, du har heller ikke nogen mening om den her valgkamp, som partierne har ført? Jo, lidt, men jeg synes, den har været lidt børnehaveagtigt. Så derfor har det ikke været en stor interesse. Hvad skulle der til, for at du har bedre kunne have lide den? Jeg synes, den er nede på et medieplan, altså noget... Altså noget af det, der var, jeg så altså selvfølgelig lidt forleden aften, så lige lidt for Holmen af, men det var jo, jeg synes, det var lidt børnehaveagtigt. Er det den tone, der er mellem politikerne? Nå, ja, til dels. Men også hele medieverdenen, ikke? Den måde, man kører det på, ikke? Hvis de vil tale om de ting, de står på, og kort og godt, og så levere med alt det andet der med at skyde på hinanden, det er fuldstændig vanvittigt. Er der noget specielt, der sådan ligesom har været for meget for jer i valgkampen? Det er jeg selvfølgelig ikke til. Stadigvæk den der person her mod hinanden, den kan vi decideret ikke lide. Har der så manglet nogle oplysninger, nogle informationer, som er druknet i det her slagsmål, synes I? Det synes man faktisk nok, at der mangler, for der mangler nogle detaljer om det, de taler om. Det mener, de slynger om sig med en hel masse overskrifter om alt muligt andet, men de siger faktisk ikke regulært, hvad det betyder. Og når den ene kommer med tal, så begynder den anden at sige imod. Ja. Så man ved faktisk ikke, hvad der er det ene og hvad der er det andet. Nej, den ene fakta. Siger noget, og den anden siger, at det passer ikke osv. Sådan skidtvis siger til hinanden, at det er fuld af løgn. Regulært, ikke? Ja. Men hvad er det? Er det partierne, der skulle gøre det anderledes, eller er det medierne, eller eksperterne, eller hvem skulle råde på det her? Medierne er nok en stor del af skylden. Ja, det vil jeg også nok det er sige. Helt afgjort. Medierne, der... Det er helt afgjort, men selvfølgelig har partierne også deres andel. Det er logisk. Nu, den her valgkamp, den har jo været temmelig kort. Tror du, det har haft nogen betydning for valget her? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Jeg tror, folk har en holdning om, hvad de vil stemme på. Noget før. Jeg tror ikke, det ændrede så meget ved det. Hvad synes du generelt om den valgkamp, der har været ført af partierne? Jeg synes, den er for dårlig. Jeg er træt af, at de sidder og skændes i stedet, fordi jeg er lidt mere sådan... Altså, sige, hvad de mener på en anden måde, ikke? Det har kørt meget på den her anden generations indvandrere og sådan noget, ikke? Synes du, det har været bedre tidligere år? Ja, jeg er træt af at høre Nyrup og Uffe skændes. Så det har kørt for meget på personer? Synes jeg. Selvom der har flyttet mange stemmer under valgkampen, er der nok også virkelig mange, som stemmer, som de plejer. De behøver altså ikke at tænke sig særlig meget om, men for de unge førstegangsvælgere, så var der jo ikke rutinen at falde tilbage på. Så sætter man et kryds. Altid kun et kryds. Det er meget vigtigt. Enten ud fra det parti, man vil stemme på, eller på den person, man vil stemme på. Men det er meget vigtigt med et kryds. Laver man alt muligt andet, så kan en stemmeseddel blive erklæret for ugyldig. Og når man har ulejlighed sig ned, så kan man lige så godt gøre det rigtigt, ikke? Hvad med jer? Hvordan afgør I? Nu skal du også ind og stemme. Hvordan afgør du, hvordan du vil sætte kryds? Ja, man følger vel med i nogle af de der programmer, der kommer. Så man også måske læser lidt om de partier, der er. Så stemmer man vel ud fra det. Og ens overbevisning. Er det sådan noget med valgkampen, du har fulgt med i? Jamen, der står de fra valgmiljøen og alle ting. Men det er nok deres valgkampagne. Altså selv det, der står på deres papir, man skal kigge på. Synes I, at den her valgkamp, har den været markant nok til at få jer unge til at tage stilling til tingene? Er der nogle ting, som I har kunne få noget ud af i den her valgkamp? Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Det tror jeg egentlig ikke. Svar må være nej til det i hvert fald. Og hvem der er? Det ved jeg næsten heller ikke. Man har bare set den kæmpe, altså. Altså min Poul Nyrup og Schlüter. Jo. Hvad for et parti, synes I så, I har hørt mest om i den her valgkamp? Altså, jeg har hørt meget om alle sammen, synes jeg faktisk. Og hvad med dig? Socialdemokratiet og Venstre. Er det samme her. Hvordan kan det så være, I hører mest om det parti her? Er det så ud fra mediernes fokusering på dem her under valgkampen, eller er det også jeres omgangskreds, er det jeres venner, jeres familie, der snakker om de her partier? Det er mest medierne, ikke? Medierne. Det er dem, som giver jer jeres meninger?
Ej, det er derovre, man hører mest om den. Hvad siger Jan til det? Altså, min holdning, den har jeg, den kan medierne altså igen på. Sådan er det. Men den omtale, der har været, er det noget, der er, det så heller ikke noget, der er med til at ændre dit synspunkt på politik? Det kommer an på, hvad der bliver sagt. Hvis de siger nogle ting, jeg mener, som er okay, så kan det godt ændre mit synspunkt. Hvis de siger noget lort, så gider jeg altså ikke. Så tænker jeg, så glemmer jeg det altså. Tænker ikke over det. Hvor meget snakker I indbyrdes og med jeres familie om politik? Man snakker vel lidt sådan, altså når der kommer til avisen og sådan noget. Der er der hele tiden om valgkampagnen lige i øjeblikket. Så man snakker vel lidt om det. Og ser, hvad der sker i samfundet i hvert fald. Hvad er det, der betyder noget for jer i sådan en valgkamp? Hvad lægger I mærke til? Jeg ved ikke. Jeg lægger ikke rigtig mærke til noget af det. Altså. Jeg ved ikke. Så jeg har set en del valgprogrammer her for nylig på fjernsyn, og det, jeg mest lægger mærke til, det er, hvad for en politik politikerne fører. Synes I, der har været nok kød på den her valgkamp? Er der noget, som man ligesom har lagt mærke til? Har der været action nok, om man så må sige? Altså, når man ser sådan alt det der på fjernsynet, og de der politikere, der var på DR1, tror jeg nok, det var altså 22. Altså, så var der en måde, hvor de snakkede om det og sådan noget. Altså, jeg ved ikke ret meget om det, men det kan godt være, der var lidt. Altså, jeg har lagt meget mærke til på de der valgprogrammer der, at de der politikere der, de nogle gange, så kan de godt stå og række ned på hinanden og sige, at modstanderens parti, det er ikke et godt parti og den slags. Nu har I så været inde her og høre lidt om, hvordan det foregår til sådan et valg her. Er der nogle ting, som I tror skulle være anderledes? Altså skulle valgretsalderen være lavere, eller skulle valgprocedurerne være anderledes for at tiltrække flere unge mennesker, eller hvad? Jeg synes, alderen skulle helt sikkert ikke være lavere, synes jeg ikke. Fordi der er mange i vores alder, der allerede har svært ved at finde ud af det. I forvejen har jeg oplevet det på i hvert fald, ikke? Og det andet, det ved jeg ikke rigtigt. Det synes jeg egentlig ikke, fordi jeg har ikke haft en mening om politik før nu, altså. Så er jeg bare sådan, jo, da jeg var lille, så kunne jeg godt sige til mor, stem på ham og ham. Altså bare fordi hans navn lyder pænt eller et eller andet, ikke? Det går ikke helt. Måske kunne de godt sætte den ned, altså, hvis det er forskelligt fra folk til folk. Der er også mennesker, der er over 18 år, der ved det stadig ikke har nogen mening altså, om politik. Og så er der mennesker, der er under 18 år, der stadig ikke har nogen, altså, fordi de interesserer sig for det. Som vi alle fandt ud af tirsdag aften, så blev valgdeltagelsen jo højere end ved sidste folketingsvalg. På landsplan var vi oppe på 86%, og her i Ishøj var der 83,6%, der havde stemt. Tendensen med, at Ishøj ligger højere end hovedstaden generelt, holdt også stik ved det her valg. Ligesom Jylland og øerne var mere ivrige end hovedstaden for at komme til at bestemme Folketingets sammensætning. Om det var den højere valgdeltagelse, der gav Socialdemokraterne flere stemmer, som finansministeren jo var inde på, det får vi nok ikke opklaret. Men i hvert fald vil valget her blive husket som et af de mest spændende og tætte opløb nogensinde.